ser her en Chromebook af mærke Yoga E11, og vi vil i denne her video vise, hvordan man ved at logge ind på Chromebooken kan bruge AppWriter til at få læst OCR-scannede PDF-filer op og få mulighed for at skrive i OCR-scannet materiale, der kommer fra platformen E17. Jeg er her logget ind på en elevs konto på en Chromebook, og skal nu vise, hvordan man med udvidelsen, vi ser her, AppWriter, kan bruge den til at få læst noget tekst op i en PDF-fil, der er OCR-scannet og hentet fra platformen e-Nota E17, som man har adgang til, hvis man er en elev, der har er læseudfordret. Og hvis man ikke har det, skal man snakke med sin læsevejleder, så får man det. Så det vi gør først, det er, at vi skal aktivere AppWriteren, så vi kan se, så er der et lille udråbstegn her, og det er fordi pågældende elev ikke er logget på, som det får her, kan se her, når man holder musen henover. Klikker nu på AppWriter, og så skal man logge på. Man skal ikke skrive sit brugernavn og adgangskode her, man skal skrive sit Unilogin her. Og log ind. Har man ikke brugt AppWriter før, er det en fordel lige at se den video, hvor jeg gennemgår, hvordan man aktiverer AppWriter, så det kører helt som skal. Man skal gå ind på min kanal på Morten Ulstrup på YouTube, så ruller man ned i under playlisterne her, og så ligger der en playlist hernede, der hedder Google Apps, vejledninger på Klostrup Skole. Og når vi går ind i den, så skal vi lige rulle ned, og så lægger den her, og hedder 10 AppWriter læser og skrivestøtte for alle. Brug den, når I går videre, hvis I ikke har kigget på den før. Men nu tilbage til emnet om OCR-scannede filer på drevet. Her har vi Fandango-filen, og vi åbner den. Det vi skal nu, det er, at vi skal åbne den med AppWriter, og vi klikker herop, og der har vi muligheden for at åbne alle de forskellige plugins, vi nu har installeret på vores drev. Og AppWriter ligger her. Hvis den ikke kommer frem på den Chromebook, som man sidder og arbejder på, så skal man lige genstarte den i gang, hvis det er første gang, man har brugt AppWriter og lige har aktiveret den, så vil den komme næste gang. Vi siger nu åbne AppWriter, og nu bliver filen scannet. Vi ønsker nu at få læst en opgave op, for dernæst at kunne skrive i den her arbejdsbog, og vi vil gerne have læst den her tekst op. AppWriter har lidt problemer med at læse de her lidt kursiverede skrifter. Hvis vi tager den her tekst her, og markerer den, og det gør vi ved at holde venstre musetast nede på touchpadden og flytte med højre hånd. Sådan der. Så kommer den her læser op, og vi kan høre, det bliver læst op ved at klikke her. Historiens fortæller befinder sig uden for handlingen og er ikke selv en del af den. Vi har altså en 3. person. Sådan den. Den læser, og den laver ophold, når den ser et punktum og kan ikke skelne. Sådan er det med sådan nogle oplæseprogrammer. Nu får vi læst opgaven op, og vi vil gerne svare på den. Så vi klikker herude, så går vi op her, og så vælger vi startskrivning. Så lige gør os opmærksom på, at det her er en teknisk vejledning, så jeg går ikke så meget ind i indholdet, så jeg skriver bare noget, som man kan se, det kan lade sig gøre. Man stiller sig så på linjen ved at klikke her med krydset. Så aktiverer man en skriveboks, og man får samtidig skrivestøtte op, når man skriver. Hvis jeg nu vil skrive et eksempel, kunne være et eksempel, så kan jeg så være lidt sværere at stave til, så det kan være, at man skal have lidt hjælp der. Så skriver vi E, og man kan måske lige komme frem til det, og så kan man lytte ved at tage musen henover her. Kan vi lige køre den udenom her, og så prøve at høre her. Eksempel. Ekstra. Og så videre. Det var så eksempel, vi vil have. Så vælger det ved at klikke på det. Så skriver den ord, og når jeg trykker mellem, læser den det igen. Jeg skal lige udenfor her. Sådan der. Eksempel. Og så er det kunne. Og så er jeg lidt til kunden, hvordan skal det stave, så jeg går op og prøver igen her og lytter. Kun. Det var ikke den. Kunne. Og klikker på den. Og så videre. Vi lader nu, at jeg har skrevet det, hvad jeg vil i denne her sætning. Og nu vil jeg godt have læst den næste opgave op. Så nu går jeg op og siger stop skrivning. Sådan der. Og så markerer jeg næste opgave. Ligesom før, ved at holde venstre musetast nede og flytte fingeren med højre på touchpadden på Chromebooken. Sådan der. Og få læst opgaven op. Find en passage i teksten og skriv den om, så du bruger en jeg fortæller. Sådan der. Og så har jeg mulighed for igen, klikke på start skrivning, gå ned og aktivere skriveboksen, og skrive derudaf. Så det er sådan til at have med at gøre. Hvis jeg lige stopper skrivning. Hvis det så viser sig, at jeg er kommet til at lave en fejl, så jeg vil godt have slettet den igen, så kan man i princippet bare gå op her og klikke, og så klikke på krydset. Nu kan jeg lige lave en fejl hernede med vilje, så jeg skriver lige sige start skrivning igen, så jeg skriver, det er en fejl. Det er en lille sådan der. Fejl. Det er en lille fejl. Så vil vi godt have flyttet den. Og det gør vi simpelthen bare ved at gå ind og markere her, og så trykke på krydset. Sådan der. Og så spørger den, skal vi slette det? Det vil jeg gerne. Sådan der, og så er den væk igen. Det kan man, så længe man ikke har gemt, og så længe det ligger i cachen på computeren. Nu kommer så, hvordan er det så egentlig, man gemmer det her halløj?
og så siger vi lige stop skrivning. Så går vi ind og siger gem som. Og så har vi mulighed for at overskrive den eksisterende PDF, altså den vi sidder og arbejder med nu, eller vi kan sige gem som ny PDF. Jeg tror, den bedste måde at arbejde med det her på, det er at sige overskrive eksisterende PDF, så det er det, vi gør. Den skal så lige tænke lidt, og det er jo 60-70 sider, den gemmer, som vi så åbner og arbejder videre med, eksempelvis dagen efter. Og der går lige lidt tid, men nu er PDF-filen gemt. Jeg fik lavet en fejl før, og det giver meget god anledning til at vise, hvordan er det, så man retter. Fordi man kan ikke slette teksten, når den er gemt. Så måden, den praktiske måde at gøre det på, det er simpelthen at sige start skrivning, som vi har gjort her. Og så markerer vi, stiller vi os her oven på teksten. Og så streger vi det simpelthen ud ved f.eks. at bruge nogle x'er. Sådan så markerer vi teksten og siger, nu er den her slettet. Og så kan jeg skrive den rigtige løsning her. Og så kan man skrive et. Og så videre derud af et eksempel. Eksempel. Og så er vi videre, ligesom vi var før, og kan fortsætte med at lave opgaven. Så siger vi stop skrivning, og så gemmer man igen på samme måde som før. Jeg håber, at dette lille forsøg på en vejledning kan hjælpe med at støtte op om brugen af AppWriter, OCR-scanning af filer og filter, der er hentet på eSøen. Rigtig god fornøjelse.